Nogle af jer kender hende allerede, men det er min søde kone, Christina, og hun lærer dansk, og hun er god til det, men i dag har vi valgt, at hun tager det på engelsk, så jeg vil oversætte, hvad hun siger. This Sabbath, you decided to share small thoughts or testimonies inspired by the fruit of the Spirit. Den her sabbat, der har de unge så valgt at give budskabet omkring åndens frugter og give nogle små tanker og opfordringer til forsamlingen. And we decided to do it with a little twist. So each one of us has chosen a fruit of the Spirit. Og vi gør det på den måde, at hver af os unge har så vores egen frugt, som vi så vil fortælle omkring. And then we've matched it with a character in the Bible, apart from Jesus, I think, who's lived that quality out, who has a good example. Og så har vi så prøvet at matche den her frugt, åndens frugt, til en person fra Bibelen, ligesom Monika så for eksempel havde drengen med madpakken. Each of us, youth, has had the freedom to choose what's the point of their testimony or their talk. Freedom to choose. Ja, altså de unge, de har sådan set selv planlagt, hvordan de vil fortælle det omkring den her frugt, og hvad for nogle vers de vil læse osv., så det bliver sådan meget personligt også. Some of us might have want to encourage us to grow and learn and take that fruit home and be better with it. Nogle af os unge vil måske prøve at opfordre jer til at fokusere på en frugt i jeres eget liv og blive bedre til det. Some of us might want to just worship God and thank him for his love, patience, joy, kindness. Og andre vil måske opfordre os til at give Gud tak for alle de her frugter, han giver os. Maybe some of us just want to share a testimony of how that quality has affected their life. Så er der andre, der måske har personlige erfaringer, som de vil dele med os. The fruit of the Spirit. Fruit is a sign that the tree is doing well, right? Så en frugt fundamentalt set er jo et tegn på, at et træ eller en busk klarer sig godt og lever som den skal. And I've seen my husband play around in the greenhouse a lot these last couple months, snipping plants away that don't have enough flowers on them yet. Og hun siger, at hun har set mig ude i vores drivhus gå rundt og nøse lidt omkring de her planter og tage dem væk, der ikke var stærke nok og så videre. It's also with the fruit of the Spirit. It's a sign that we are filled with the Holy Spirit. Så åndens frugter er jo så et tegn på, at vi er fyldt med Helligånden. So I hope we don't say that these things that we can do them, that we can acquire love and kindness, perfection as such, but it comes through the power of the grace of God. Og vi prøver at lægge mærke til, at det handler ikke om, at vi skal opnå de her frugter i os selv. Det er ikke noget, som vi lærer. Det er noget, vi får tildelt med ånden. So why is it important to possess these fruit of the Spirit? And why is it important to ponder these things? Så hvorfor er det vigtigt at have de her åndens frugter, og hvorfor skal vi overhovedet overveje de her ting? Because we are the children of God. Fordi vi er Guds børn. And when people look at us, they see a glimpse of maybe what God is like. Og når folk de ser på os, så vil de så se et lille billede af, hvad Gud han er. Because these are the things God has said he values and appreciates. Fordi det er nogle ting, som Gud han har fortalt os, at han værdsætter, og han gerne vil se hos os, hans børn. These are the things God taught us by the example of Jesus Christ. Og Jesus han lærte os også disse ting i hans eksempel, da han var på jorden. And these are the things that can never be taken away from us. Og det er nogle ting, som folk, uanset hvad der skulle ske i verden, så kan de ikke tage det fra os. As it says in Philippians 4:8-9. I Filipperbrevet kapitel 4, vers 8 og 9, der står der: Finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Der står: Desuden opfordrer jeg jer, kære venner, til at fokusere på jeres tanker på det, som er sandt og ædelt, rent og ret. Det man værdsætter og taler godt om, ja alt, der udmærker sig, og at værd at rose. Whatever you have learned or received or heard from me or seen in me, put it into practice. Og så står der her, lev efter det forbillede.
I har i mig, og den undervisning, I har modtaget fra mig, så fredens Gud vil være med jer. So, I'm studying to be a teacher currently, and in my teacher training, I've learned some important things. Hun studerer til at være lærer, og der har de lært nogle små tricks. And that it's really important to engage your audience to the subject at hand. Og hun har for eksempel lært det vigtige at engagere forsamlingen omkring emnet og ligesom aktivere dem lidt. To get your brains focused on the right thing. Så nu skal I tænke lidt. Yeah. I have 3 questions I want to ask you, and I want the first 2 of them that you talk amongst each other just quickly, shortly before we get started. Og der er 3 spørgsmål, og de første par, der vil hun gerne have, at hvis I kan snakke indbyrdes, bare lige på rækken eller sidemanden eller sådan noget. Bare lige ganske kort, ja. First question, what is the best way to learn and why? Så første spørgsmål, det er, hvad er den bedste måde at lære på, og hvorfor er det? Så hvis I vil snakke med sidemanden om det, hvad er det, I ser som den bedste måde at lære på? Bare lige 2 minutter. Det er godt, bare det tænker over det. Okay. Or we can see what we think. Yeah, sure. I just want to, so you can say that we'll spare them for the humility. Well, I'm not going to ask today audience answers. Vi kommer ikke til at spørge jer med håndsoprækning. Little difficult with the language translation. Men husk det, I har talt om. Yeah. Second question, who is your hero in the Bible apart from Jesus, and why? Så spørgsmål nummer 2. Diskuter, hvem jeres yndlingsperson i Bibelen er. Og vi har sagt som basisregel her, man må ikke vælge Jesus. Så vælg en person fra Bibelen, som I synes, der er jeres helt, og så forklar hvorfor til sidemanden også. Yeah. Sure. It's going to be a long day. As we go through these fruit of the Spirit, Når vi kigger på åndens frugter, I would encourage you to pay attention and focus on at least one of them. så synes jeg, I skal tænke på især en af dem. And I pray that we can maybe you can make a plan of action. Og så håber vi, at I måske kunne lægge en plan for, hvordan at That you can challenge yourself next week to make a change in it and to grow in it. hvordan at I den næste uges tid kan lave en ændring og blive bedre til den her frugt og blive beriget på den måde. What does that mean? Goodness. Yeah. So Monica has started with a children's story, and she talked a little about goodness. Monika, hun startede med børnehistorien omkring godhed til børnene. Ja. And I've chosen gentleness. Og Christine, hun kommer til at tale om mildhed. I'm not an authority on the subject. Hun er jo ikke en autoritet på emnet. I've always felt more like an elephant than a gentle little butterfly. Personligt så føler hun sig mere som en elefant, end som en lille sommerfugl, der sådan vimser rundt. But I want to challenge myself to think about what God is telling me about gentleness. Men det kan være en god udfordring at tænke over, hvad det er, Gud han prøver at lære os omkring mildhed. When I read the Bible and I read something about gentleness, I just think about it as being quiet. Når jeg læser Bibelen omkring mildhed, så kommer man nemt til at tænke på, at mild det er også en, der er stille og meget sådan afdæmpet. I think about it's telling me to sit up straight and cross my legs and be more like a lady. Man skal holde ryggen ret og krydse benene og så sidde som en rigtig fin lille dame. My gentleness role model has been Princess Kate Middleton. Hendes mildheds rollemodel er så prinsesse Kate, Yeah, en eller andet.
She's always seen so graceful in all the pictures and talking to children. And, Som altid ser så yndig ud på billeder og videoer i tv og så videre. but there's much more to being gentle. Men der er mere omkring at være mild, end bare at se fin ud på billeder. I first of all started by just looking in the dictionary. What does gentleness mean? Hvad siger ordbogen om at være mild? Meek, humble, Om at være ydmyg og peaceful, fredfuld, merciful, barmhjertig and calm. og rolig. It means that you're not quick to be angry. At du har ikke et hidsigt temperament, A gentle person men en mild person could eventually convince a scared dog to come over to be pet. er måske typen, der kan få en bange hund til at komme over og blive klappet. Also, when I've thought about gentleness, I've thought about it as more of a female thing, as a feminine thing. Og så det her mildhed, det er måske mere en kvindelig ting, har Christine i hvert fald tænkt oprindeligt. It's maybe even thought as sometimes a little weak. Nogle gange kan man måske fremstå en lille smule svag, hvis man er alt for mild. So this time I was really wanting to pick a Bible character that was a man and gentle, a gentleman. Så den her gang prøvede hun at fokusere rigtig meget på at finde en mild mand i Bibelen. Det er måske lidt sværere end at finde en mild dame. So that's why I picked Boaz as my Bible hero today. Så hun har valgt hendes person til at være Boaz, The great granddad of Jesus. oldefar til Jesus. Probably all of us know the story of Naomi and Ruth and Boaz. Vi kender nok historien omkring Naomi og Ruth og Boaz. So when Naomi and Ruth came back to Bethlehem, Så da Naomi og Ruth kom tilbage til Bethlehem, they didn't have it so good. så havde de det ikke så godt. So Ruth went and collected grain from Boaz's fields. Så Ruth samlede korn på hans mark, det der var efterladt. Boaz was a wealthy, successful man. Han var en rig, succesfuld mand. So I was really happy to discover he was also a gentleman. Så Christina var rigtig glad for at se, at han også var en sand gentleman, eller ja, nu skal jeg passe på, en mild mand. Succesfuld og mild. And this didn't mean that he was a weak man at all. Han var ikke en svag mand. The first time we hear Boaz speak is in Ruth 2. Vi hører om ham i Ruth 2. Just then Boaz arrived from Bethlehem and greeted the harvesters. The Lord be with you. Der står, mens hun opholdt sig på marken, kom Boaz derud fra Bethlehem, og han sagde, Gud velsigne jer til høstfolkene, og de svarede tilbage, Gud velsigne dig, Herre. That's his opening line in the Bible. Og det er sådan, han starter samtalen. And I think that's a pretty good start. Det er en rimelig god start. It's a blessing. Gud velsigne dig. When Boaz sees Ruth in his fields, he doesn't get angry. Da han ser Ruth ud på hans mark, så bliver han ikke sur på hende. He seems so calm and peaceful. Han virker rolig og fredfyldt. And every time Boaz opens his mouth, Og hver gang, at han åbner munden, he speaks with such respect. så taler han med dyb respekt. Ruth is free to work in his fields. Ruth han tillader hende at være på marken der og samle korn. He's told her that none of the men will treat you badly here. Og han lover hende, at der ikke er nogen af mændene, der skal gøre hende fortræd, mens hun er på hans marker. He even gives her food. Og han giver hende endda mad. When Naomi hears that Ruth was ended up on Boaz's fields, Så da Naomi hører omkring, at hun ender op på Boaz' marker, she says, "The Lord bless him." Naomi said to her daughter-in-law, "Boaz has not stopped showing his kindness to the living or the dead." så står der i Bibelen igen i Ruth kapitel 2, vers 20. Gud velsigne ham, udbrød Naomi begejstret. Herren har virkelig bevist sin trofasthed både imod os og din afdøde mand. Boaz er en af vores nærmeste slægtninge. Han vil helt sikkert hjælpe os. And she continues, "It will be good for you, my daughter, to work with the women who work for him, because in someone else's fields you might be harmed." Og så et par vers længere nede i vers 22 står der, vidunderligt jublede Naomi, gør endelig som han har sagt, hold dig hele tiden til hans høstpiger, men ved aldrig, hvad du kunne komme ud for, hvis du gik andre steder hen. So Boaz was a leader, så han var en leder, a successful, wealthy man. En succesful, rig mand, he was clearly respected, som havde dyb respekt i samfundet, and he was a gentleman. Og han var en mild mand. What I've learned about Boaz's gentleness, det som jeg lærte omkring Boaz' mildhed, is that you can be strong and gentle. Det er, at du kan både være stærk og mild på en gang. It doesn't need to be
doesn't mean that you're quiet and weak, Du behøver ikke at være stille og svag, but it means that you're humble and kind, men det betyder, at du er ydmyg, og du er venlig, and you treat others with respect. og du behandler andre med respekt. So as this new week begins, Så når nu den her nye uge begynder, I personally will pray så beder hun personligt, that the Holy Spirit will give me strength to be gentle, at Helligånden vil give hende styrke til at være mild. that I can be strong in what I believe in, At hun kan være stærk og stå fast i det, hun tror på, but wise when I express it to others, men klog i forhold til at fortælle det til andre. so that I be humble and not quick to anger, Sådan at hun må være mild og ikke være opfaren, so I might treat others with respect. og at hun må være respektfuld over for andre. As 1 Peter 3:15 says, 1. Peter kapitel 3. always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope you have, but do this with gentleness and respect. Kapitel 3 og vers 15 og 16. Der står der, vær parate til at gøre rede for jeres forventning om det evige liv, når nogen spørger om jeres tro. Gør det med venlighed og respekt og med god samvittighed, så jeres modstandere bliver flove over, at de har gjort nar af jer og talt ondt om jeres kristne livsstil. Og det skal siges, at jeg har læst fra Bibelen på hverdagsdansk. Ja, tak. Så det var lidt om mildhed. Hej, jeg hedder så Alice, og en af de frugter, vi har om det, så kærlighed. Og jeg har valgt herunder at snakke om Rut, og jeg vil gerne starte med at læse fra Ruts bog, kapitel 1, vers 10-17. Det lyder sådan. Men vi vil gerne følge med dig hjem til dit folk, sagde de 2 unge kvinder. Nej, I må hellere vende tilbage til jeres egen folk, svarer Naomi. Jeg har jo ikke andre sønner, I kan blive gift med. Derfor er det bedst, at I vender tilbage til jeres familie. Jeg er for gammel til at gifte mig igen. Og selvom jeg gør, og jeg bliver gravid og fødte sønner med det samme, vil I så vente til de bliver voksne? Nej, mine piger. For mig er det mere bitter end for jer, fordi jeg har en søn, som har ramt mig med denne tragedie. Så græd igen og opgav kysset nu sin svigermor farvel og vendte om, for at gå tilbage til sit barndoms hjem. Men Ruth vil ikke forlade Naomi. Se, din svigerinde er allerede på vej tilbage til sit folk og sin Gud, sagde Naomi. Du må hellere følge med, men Ruth svarede, tving mig ikke til at forlade dig. Hvor du går hen, vil jeg gå med. Dit hjem skal være mit hjem. Dit folk skal være min folk. Og din Gud skal være min Gud. Og når jeg engang dør, vil jeg begraves ved siden af dig. Nej, ved siden af. Ved din selv må Herren straffe mig, hvis jeg tillader noget andet, end døden elsker os. Som vi hører, Christina snakkede om Ruth og Boaz. Hun elskede ham så meget, selvom han var der ikke mere, så havde hun stadigvæk kærlighed til Ruths, til Naomis familie, selvom hendes mand var død. Og hun ville altid bo sammen med dem, selvom, Naomi, selvom, hendes mand var der ikke. Hun elskede Naomis folk, og hun elskede Naomis Gud, og hun elskede Naomis land. Og derfor har hun sådan vælge, at hun går tilbage sammen med Naomi, i stedet for at hun skulle vende tilbage til sin egen folk. Og det vi kan lære fra den her lille historie, som Naomi gør, er, at vi skal elske hinanden, vi skal lære at være venlige mod hinanden, fordi når vi elsker hinanden, så står vi stærkere. Og for mig betyder det meget, at folk de viser deres venlighed til mig og hjælper mig, og ja, det er det, jeg vil gerne dele sammen med jer. Åndens frugt, som er tålmodighed, skal jeg snakke en lille smule om nu.
Tålmodighed, den er svær. Men lad os lige se på, hvorfor den egentlig er så vigtig at have med i Bibelen. Hvorfor er det, vi skal fokusere på det, og hvorfor er det en af frugterne? Men hvad er tålmodighed? Hvad er ikke tålmodighed? Det tror jeg måske er noget af det, vi er bedre til end egentlig tålmodighed. Hvis man ikke er tålmodighed, så er det, vi kan rulle med øjnene og måske sukke lidt, eller kaste lidt med hovedet, eller hvad man skal sige. Det er måske heller ikke altid noget, der er nemt lige at sætte fingeren på at sige, nu er du, og man kan godt sige, at man er utålmodig, men man gør også nogle gange nogle små ting, der ikke er helt lige så tydelige. Men det er det så ikke. Men hvad kan det være så, hvis ikke du skal være utålmodig? Hvis jeg så sover om natten for at vente til næste dag, er jeg så tålmodig? Er jeg tålmodig, når jeg sover? Eller hvis jeg ser tv? Det er jeg jo nok egentlig ikke, fordi på en eller anden måde, så er det lidt for passivt. Tålmodighed, det er ikke en passiv ting, det er en aktiv ting. Og det er også lidt for komfortabelt, måske, at sove og se tv. Så jeg tror måske, man kan definere tålmodighed til at være, at det er en ukomfortabel ventning, hvor man ikke beklager sig. Den får jeg lige igen. En ukomfortabel ventning, hvor man ikke beklager sig. Det vil sige, at man gør det uden at brokke sig, og man gør det, selvom det ikke er så rart. Og så tror jeg måske godt, man kan kalde det tålmodighed. Og så er det selvfølgelig også noget, der udspænder sig hen over et stykke tid. Men tålmodighed, ligesom utålmodighed, det er heller ikke altid super synligt, men det er noget, der er værd at huske på at have med i sin karakter. Egentlig så kræver det jo så også nogle andre kvaliteter at være tålmodig. Det kan være selvkontrol og ydmyghed og gavmildhed, så man kan sige, hvis man når tålmodighed, så er man, ifølge min frugt, så synes jeg, så er vi kommet et godt stykke op ad stigen. Men hvad skal man bruge tålmodighed til? Det kan være mod situationer, det kan være, når du kører i trafikken, hvis der er kø eller rødt lys og så videre, venter på, at regnen stopper. Det er også en form for tålmodighed. Men det er måske ikke noget, der gavner en hel masse relationer. Det er mere sådan personligt. Derimod, hvis du er personlig over for mennesker, så er det en oplagt mulighed for at vise næstekærlighed. Hvis børnene de ikke sidder stille ved maden, eller hvis din kollega kommer med forstyrrende spørgsmål hele tiden, så er det jo en oplagt anledning, hvor at du kan vise den her tålmodighed og vise næstekærligheden, som vi også er opfordret til i Bibelen. Det kan også være noget så mere privat som ægtefæller. Nu nævnte jeg med Christina, at vi blev gift i sommer, og vi skal da allerede nu lære at være tålmodige med hinanden. Men det er jo både godt og skidt, at man får sådan muligheder. Og så tredje, så er der også tålmodighed mod Gud. Og det kan være den sværeste, fordi nogle gange kan vi komme i tvivl, og så spørge os selv, er det et spørgsmål om at være tålmodig lidt længere, eller gør jeg noget forkert? Hvorfor svarer han mig ikke? Har man fejltolket noget? Men det er også en form for træning fra Gud her. Gud han træner os i at være tålmodige. Fordi den her tålmodighed, den kræver en hel del tro, og den kræver en hel del overgivelse. Og det er sådan set uanset om det handler om den sure kollega fra før, eller myggestikket, eller det røde lys. Tålmodighed er en rigtig vigtig kvalitet at få trænet. Og Gud, Jesus han fortæller også i Jakobsbrevet kapitel 1, der står, kære venner, når I kommer ud for mange forskellige vanskeligheder og problemer, så glæder jeg over det. I ved jo, at når jeres tro prøves, skærpes jeres udholdenhed. Og hvis I ellers holder ud gennem prøvelser, vil I vokse i modenhed, så I ikke står tilbage på noget område. Og jeg hørte engang, at hvis man kan tage noget med til himlen, så er det ens karakter. Det er ikke vores krop eller vores ejendom eller sådan noget. Det er vores karakter. Så det er måske lidt tankevækkende og lidt vigtigt, at vi fokuserer lidt på det. Så den person, som jeg har valgt i Bibelen og koblet lidt sammen med de her tanker, det er så den kære Moses. Og det startede egentlig lidt med, jeg husker forkert, jeg mente at huske, at der stod, at Moses han var den mest tålmodige mand i verden. Det stod der ikke, det stod lidt anderledes. Der står nemlig, en dag gjorde Miriam og Aaron oprør mod Moses, fordi han havde taget en kone fra det land, der hed Kush, syd for Egypten. Han sagde, kan Herren kun tale til Moses, sagde han. Hvad med os? Kan han ikke lige så godt tale til os? Herren hørte det, men Moses prøvede ikke at forsvare sig, for han
var jordens mest ydmyge menneske. Og så står der lidt videre. Derpå steg Herren ned, skjulte i en sky og stillede sig ved indgang til teltet. Aaron og Miriam træd frem, beordrede han. Det gjorde de så, og Herren fortsatte. Når jeg taler med en profet, gør jeg det gennem syner og drømme. Men det er ikke den måde, jeg taler med Moses på. Han er en trofast leder for mit folk. Med ham taler jeg ansigt til ansigt, og ikke i gåder. Han har set mig, som jeg er. Hvor våger I så at gøre oprør mod ham? Så det var lidt en misforståelse. Jeg troede, han var det mest tålmodige menneske i historien. Men der står egentlig, at han er det mest ydmyge menneske. Men så tænkte jeg så alligevel, ydmyge og tålmodige, de er også nogle af de samme kvaliteter. Og jeg tror også helt sikkert, at Moses har været en tålmodig mand. Han har gået i ørkenen i 40 år og lyttet til folket, der beklagede sig over det ene og det andet. Men han taler til ansigt med Gud, og han har set Gud. Det er noget, som kun de færreste mennesker i historien har oplevet. Og i dag er han jo endda i himlen. Så man kan sige, at han har gjort et eller andet rigtigt. Han har delt vand og fremskaffet vand og kød, og han fik de 10 bud til os. Og man kunne lave en hel prædiken om Moses i sig selv. Men jeg synes, han er et rigtig godt eksempel på, hvor svært en opgave man kan få, men hvor godt man kan klare den alligevel ved at være tålmodig. Så lige til allersidst her, så er vi enige om, at tålmodighed, det er en vigtig ting, og vi bør have den. Men hvordan får vi den så? Nu snakker vi lidt i starten om, at åndens frugter, det er noget, vi blev tildelt af Gud. Og det samme gør sig også gældende her med tålmodigheden. Hvis du nu gang efter gang kommer i bilkøer på motorvejen, og gang efter gang sidder der i timer, så vender du dig nok til det på et tidspunkt i en eller anden omfang. Og man kan måske godt sige, at du bliver udholden, men jeg tror ikke nødvendigvis, du bliver tålmodig af det. Tålmodighed, det er noget, der skal vælges, det er noget, der skal bedes om, sådan at vi får tildelt det fra Gud af, så vi kan få åbnet den her næring, så vores frugt kan udvikles. Så det er min opfordring i den næste uge, at vi må være lidt ekstra tålmodige, at vi må være lidt mere bevidste, lidt mere aktive i den her tålmodighed, og vi må bede Gud om at give os den næring til vores åndens frugt, tålmodighed. Nu har vi jo hørt de forskellige åndfrugter. Vi har hørt om godhed, vi har hørt om kærlighed, vi har hørt om tålmodighed. Og så nu har jeg fået lov til at fortælle jer om trofasthed. Og inden jeg begynder at fortælle, hvad det egentlig er, jeg vil læse en af mine Bibelen største helt, som måske har været, jeg synes, en af de mest trofaste karakterer i Bibelen. Og selvfølgelig så har jeg valgt Abraham. Nu læser jeg en del af historien, og I får nogle opgaver til at læse resten hjem, når I kommer, og så sidder med jeres Bibelen. Og så jeg læser fra 1. Mosebog, kapitel 12, vers 1-3. Herren havde sagt til Abraham, forlad dit land, din slægtninge og din fars hjem, og tag af sted til det land, jeg vil vise dig. Jeg vil velsigne dig og gøre dig til stamfar for en mægtig folk. Jeg vil gøre dig kendt vidt omkring, og du skal blive til velsignelse for mange. Jeg vil velsigne dem, der velsigner dig, og forbande dem, der forbander dig. Og gennem dig vil jorden folkeslag blive velsignet. Og jeg synes, det her det er et stort
det er en stor skriftstæller, jeg har fået omkring lige det her trofæsel. Og selvfølgelig, Abraham skulle vælge, om han ville rejse og tage de her risiko med at forlade sin slægtninge, med at forlade alle det her arv, han skal arve fra sin far, og rejse væk, og det er et sted, som Gud har ikke sagt, hvor det må være han. Han skal bare gå, og tage bare nogle få ting, og tage et sted. Selvfølgelig rejste Abraham, og så da han gik, alle de her ting, som Gud har lov, Abraham tror, det ville jo ske lige med det samme, men det tog til. Men det gode ting ved ham er, han holdt fast. Han holdt fast ved det Gud har sagt til ham. Han har ikke givet håb. Han holder fast, og det er derfor blev han navnet som en far til alle dem, der tror. Alle dem, der holder fast ved deres tro. Han blev en far til vores tro, som vi dyrker i dag som kristne. Og så, det var ikke kun den anden skridt, som Abraham tog, var, han var villig til at gøre de ting, som Gud har sagt ham. Selvfølgelig, der kender historien, der er nogle fejl, som han tager, men han sidder ikke fast der. Han rejser op, og så retter sig efter det, der var rigtigt. Og det synes jeg også, det har været et rigtig godt eksempel for os i dag. Vi skal være villige til når vi falder, vi skal være villige til at rette os, og gøre de ting, Gud vil have, vi skal gøre. Og holde fast ved vores tro. Og jeg synes, det er meget vigtigt, at vi læser måske mere i det her historie med Abraham, og forstår mere, hvordan det har været for ham. Alle de nedture, han har haft, hvor han har ikke fået nogen barn til deres senere, og alt det der. Men for os, det kan være helt noget andet. I andre områder, så kan bliver vi også nødt til at være lidt trofast. I de andre områder, hvor vi synes, Gud måske er været lidt forsinket til at give det, vi vil have. Så det vil sige, trofasthed er, og de aftaler, man har lavet, eller de aftaler, man siger ja til, det skal man bare holde fast ved, uden at give slip, for det uanset hvad der sker, eller uanset hvad der kommer i vej, så bliver man så får man en rigtig god liv. Så min opfordring til jer er, når nu I går hjem, og I begynder at leve jeres liv, og begynder at gå til de ting, som I er i gang med til hverdags, for at være lidt mere forstående omkring, hvordan kan I være trofast, måske til jeres kollegaer, eller til jeres familie, eller til jeres kammerater, klassekammerater, eller lærer, eller hvad nu de må være. Så det vil gå en rigtig stor forskel, hvis vi gør det der. Og jeg synes, det var lige det budskab, jeg skulle give jer, og tak for det, I vil høre. Hi, I'm for first time now here in front of the church to speak a little bit from one of the fruits of the Spirit. Det er første gang, jeg står her foran kirken og skal snakke lidt om åndens frugter. We choose today to speak a little bit from self-control. Vi skal snakke om selvkontrol i dag, selvbeherskelse. It's something maybe some of us we think this point of fruit of spirits it's very easy to apply in our lives, but most of the time we fall down. Det er måske en af de ting, som vi tror, der er ret lette
Men tit så er det ikke så let, når det kommer til stykket. My brother, he read something, a little story in the Bible, and after we discuss a little bit. Min bror, han skal lige læse en lille beretning, og så skal vi snakke om det efter. Now Joseph had been taken down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him from the Ishmaelites who had taken him down there. The Lord was with Joseph, and he was a successful man, and he was in the house of his master, the Egyptian. So Joseph found a favor in his sight and served him. Then he made his overseer of his house, and all that he had he put under his authority. So it was for the time that he had made him overseer of his house, and all that he had, that the Lord blessed the Egyptian's house for the Joseph's sake. And the blessing of the Lord was on all that he had in the house and in the field. Thus he left all that he had in the Joseph's hand, and he did not know what he had except for the bread which he ate. Now Joseph was handsome from an appearance. And it came to pass after these things that his master's wife cast longing eyes on Joseph, and she said, "Lie with me." So it was, as she spoke to Joseph day by day, that he did not heed her to lie with her or to be with her. So she kept his garment with her until his master came home. Then she spoke to him with words like this, saying, "The Hebrew servant whom you brought to us came into me to mock me." So it was when his master heard the words which his wife spoke to him, saying, "Your servant did to me after this manner," that his anger was aroused. Then Joseph's master took him and put him into the prison, a place where the king's prisoners were confined. And he was there in the prison. Og det han læste, det var historien om, hvordan Josef han bliver fristet, og Potifars hustru, hun tager fat i ham, mens han ikke er der, mens Potifar ikke er hjemme, og så vil ligge med ham, og den historie. Jeg tror, I kender den. So, we see now Joseph choose to run from the temptation. Josef han valgte at flygte fra den her fristelse. He have self-control also when his brothers comes to buy some bread and food from when he was how is it called? It was raining in Egypt. Yeah, when was a big man in the Egypt, you know, and så vi ser Josef, han har ikke bare selvbeherskelse i den her situation, men også senere, da hans brødre de kom for at købe korn i Egypten, der beherskede han også sig selv, og han kunne have valgt at gøre nogle ting med dem der. So, you know, the temptation is the enemy from self-control. Fristelse, det er selvbeherskelsens fjende. Any temptation, leave it to dominate, in the end, make a disaster. Hvis man lader fristelsen dominere, så til sidst så bliver det til noget, så går det galt. Most of the time, all the temptation is very hard to keep down, because maybe you say, if I go there and I see maybe a woman, it's easy for me to not do nothing. But when you are in front with this, it's very hard to control it. Det er svært på afstand, så er det måske nogle gange let at bestemme sig, at hvis jeg går der og så ser på en eller anden pige, så vælger jeg ikke at blive fristet. Men når man kommer i situationen, så er det noget helt andet. So never don't treat the temptation with just it's something normal I can pass through. I can pass very easy for this. It's not true.
Tænk aldrig, at en fristelse det er noget, der let forsvinder, for sådan er det ikke. A big example in the Bible, it's Jesus. If you remember, when Jesus was on the cross, people around tell him, if you are son of God, come down from the cross. Et andet eksempel i Bibelen er Jesus, hvor de spørger ham, hvis du er Guds søn, så stig ned fra korset. What did Jesus say after? Hvad sagde Jesus? He said, please, God, please forgive them, because they don't know what they say. Han sagde, Gud tilgiv dem, for de ved ikke, hvad de spørger om. So, think about every time when you go out and you meet something like this, some temptation, some bad thing to stay in front, pray first and then choose to run of this, because you cannot play with the temptation. Så når fristelse det kommer, så bed om det, og så bestem jer før, fordi det er for sent, når først fristelsen er kommet. Så har jeg fået det sidste om fred. Jeg kan godt se, folk de begynder at sidde og trippe lidt. Så jeg vil gøre det kort. Fred. Jeg slog det også op ligesom de andre, og der stod der faktisk, at definitionen på fred, det var ikke fravær af konflikt, men evnen og viljen til at afvikle konflikter gennem dialog og samarbejde. Og det slog mig lidt, at fred det er faktisk ikke nødvendigvis det modsatte af konflikt, men hvordan man håndterer konflikterne, når de kommer. Og jeg har historien om Esther. I kender alle sammen historien om Esther, hvordan hendes folk lige pludselig blev, der kom en befaling om, at de kunne slås ihjel uden at gøre noget. Og for at gøre historien lidt kortere, så kom det til et tidspunkt, hvor Esther hun havde inviteret Haman og kongen ind til sig, og så bad hun ham anden gang de var der om sit liv, og jeg læser bare lige det korte stykke omkring det. Kongen og Haman kom nu for at drikke hos dronning Esther. Også på denne anden dag, mens de sad og drak vin, sagde kongen til Esther: Hvad er din bøn, dronning Esther? Den skal blive hørt. Hvad er dit ønske? Det skal blive opfyldt, om det så er det halve af kongeriget. Dronning Esther svarede: Hvis jeg har fundet noget for dine øjne, konge, og hvis det behager kongen, så giv mig mit liv, det er min bøn, og giv mig mit folk, det er mit ønske. For jeg og mit folk er solgt til at blive udryddet, dræbt og tilintetgjort. Var det så blot som trælle og trælkvinder, vi var solgt, havde jeg tiget, for den ulykke havde ikke været noget at ulejlige kongen med. Da sagde konge Ahasverus til dronning Esther: Hvem er han, og hvor er han, som er kommet på den tanke at gøre det? Esther svarede: En fjende og modstander, den onde Haman der. Og så videre. Jeg har faktisk regnet ud, hvad han blev solgt for. 10.000 talenter sølv. Det svarer til cirka 9,6 millioner kroner i dag, som hele jødefolket blev solgt for på den tid. Hvis man omregner det til sølv, så er det cirka 500 tons, så det, der er et eller andet, der er gået galt der i beregningerne, tror jeg, med hensyn til priser, men det er lidt for uroligende. Fred. Det jeg synes, man kan lære af Esther i den her situation om fred, det er måden, hun takler en situation på. Hun kom fra ingenting, så blev hun dronning, og så kommer hun med det her, hvor hun siger: hvis vi bare var blevet solgt som træl eller trælkvinder, så havde jeg tiget. Hun havde en fred i sig på en måde. Hun kunne ikke blive rokket på samme måde som kongen og Haman. Kongen, han blev solgt. Der skulle bare 10.000 talenter sølv til, så var han solgt. Haman, han kunne ikke fordrage Mordokaj i porten. Det var et eller andet med ære, han skulle have. Folk, de skulle bukke sig for ham. Men Esther, hun havde den her fred i sig, at uanset hvad der sker, hun var villig til at ofre sit liv, så er det værd for fredens skyld. I bjergprædikenen der er der et vers, hvor der står: Salige er de, som stifter fred, for de skal kaldes Guds børn.
fred, det er noget, som vi alle sammen i dag kan være med til at stifte rundt omkring, og det vil jeg bare gerne opfordre jer til. Jeg har et lille citat her til sidst fra Ellen White, der står: "Den, som med en stille, uopmærksom indflydelse af et helligt liv åbenbarer Guds kærlighed. Den, som med ord eller gerning lader en anden til at bekende sin synd og give sit hjerte til Gud, er en fredskaber." Og jeg synes, det er interessant, at hun også nævner en stille, uopmærksom indflydelse af et helligt liv. Det er i hvert fald noget, som vi alle sammen kan gøre. Jeg har aldrig forstået resten af historien, Esters historie, hvordan de bare dræber dem, der skulle have dræbt jøderne. Men af Ester kan vi lære meget om fred.